Jeg har lige taget på en hike. Jeg er nu ude midt i skoven. Men der er lavet sti af kabelsovs venner. Noget af den sti. Der var et mobilnummer, man kunne donere til. Men hvis jeg sætter mobilnummer i en dansk MobilePay, så kommer der en maskinhandler. Så de har ikke fået noget donation fra mig. De har nogle store sten. Og en masse vand. Så kommer jeg gående her på stien. Så ligger der en fuld funktionsstyrket mountainbike. Efterladt. Måske fordi det ikke lige er cykelsti herfra. Men må ikke der kommer en og henter cyklen igen på et tidspunkt. Jeg er stadigvæk lige ved siden af vandet. På vej rundt om søen. Nu går det en lille smule opad. Det er denne sø, jeg er på vej rundt om på en anlagt vandresti. Jeg mangler stadig lidt øvelse i at flyve drone, men sådan ser vandrestien ud fra oven. Der er også en, der har fået det varmt. Smidt jakken. Så nåede jeg til Torskrog. Ikke at jeg ved noget om, hvad det er for noget. Men det er sådan et fint sted her. Og der er blevet lidt mere lys igen. Efter jeg har gået inde i den mørke skov. Sådan lidt ligesom det her op og ned.
på nogle sten. Sådan er det jo i Norge. Nu kommer der lidt mere. Der er åbenbart højere bjerg her. Fordi de der broer, de bliver jo lavet der, hvor der kommer smeltevand ned. Der er ikke lige noget vand, der kommer her. Men der er lige gået forbi en rislende bæk, så der er stadigvæk sne på toppen. Den 11. juli 2023. Selv på sydsiden af bjergene er der sne. Bare lige et par hundrede meter over havets overflade. Den 10. juli. 11. juli 2023. Og lige nu, så tror jeg, der er 20 grader varme. Og solen bager ned. Og morgen skulle det blive 25 grader på Lofoten. Her kommer noget sne fra tidligere og fra bakken. Det er bjerget, kan man godt kalde det. Ud i søen. Jeg er lige kommet om med nogen. Den modsatte vej. Så jeg er ikke helt alene i verden. Der er også et hus her i området. Jeg vil vide, om der er en vej i nærheden, eller de bruger den her sti til at komme ind til deres. Jeg ved ikke, om man... Ej, måske ikke hus. Hytter. Der er en kilde mere. Eller en lille bæk. Så er der en tak på turen. Det må da vist være et vandkraftværk. Med store vandrør. Men den er åbenbart ikke så meget sne tilbage, at den kører. Ingenting der. Men der må der være vej. Nå, der kommer også en vej. Så er der måske. Så er der nok vej resten af vejen. Derovre har jeg gået. Jeg tror nok, det er derovre fra. Jeg startede. Men ikke jeg omkring halvvej. Nu er vi så kommet til den her vandstation. Kraftværk, eller hvad det er. Og der er en lille smule sne lige ovenover. Det er faktisk ikke ret langt op. Der må have været et ordentligt bjerg, da det begyndte at smelte. Nu er der stadigvæk er sne her på sydsiden. Nogle gange, så er nordmænd bare ikke nemme at finde ud af. Her er kryds over fodgængere, cyklister og alt muligt andet. På den sti, som jeg lige har gået. Og hvis man kommer herop, står der også privat vej. Men den er markeret som en rute for turister, der laver penge på. Eller brugt masser af penge på at lave de der trapovergange og broer og alt muligt. Så jeg ved ikke, om det er fordi nogle skilte de gælder om vinteren, og andre skilte gælder om sommeren. Men der er jo ikke nogen dato på, hvornår den gælder fra. Men selvfølgelig skal der være noget sne, for at det kan være en længere end så løjpe. Det er et flot område, der bliver bygget sommerhus. Der er sne og grønt og helt bart, helt op på toppen. Der må jeg også prøve op en dag.